Kan du en fed finte eller et overrumlende håndboldtrick, så kan du vinde seje præmier. Vi har fået nogle af håndboldherrerne til at komme med lidt inspiration. Se med lige her. Hej, jeg hedder Lasse Svend. Jeg er højre fløj, og her er mit trick. Kan du gøre det lige så godt, eller bedre? Upload dit bedste trick her på håndboldherrene, så er du med i konkurrencen.